Jamen, du skal bare ridse op en gang, hvad det er, vi skal. Hvorfor sidder vi her ved den her fuldstændig kvalmende nærmest naturoplevelse? Derfor. Det er opvarmning. Det er lidt på kolde i Venners lag. De står der. Der er nogle tomme der. Inden vi begiver os til Vordingborg, hvor vi skal se... Skal vi til Vordingborg? Vi skal til Vordingborg i dag. Hvor er du impulsiv, Mads. Det kan jeg godt lide. Hvad skal vi lave i Vordingborg egentlig? Jeg ved ikke, hvad vi skal lave i Vordingborg. Jeg ved, der er én ting, vi skal i Vordingborg, og det er at se vores kære ven og kollega Emil. Birkmose. Lagerlauts. Fra Lagerlauts. Ja. Spille noget led tråd. Men indtil da, der er det kun fantasien, der sætter grænser. Vil du ikke sige det? Det kan jeg godt. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Ja. Vi filmer. Vi er startet. Du holder den røde inde. Skal jeg holde den inde? Nej, jeg skal bare trykke på den. Okay, der er vi. Prøv lige at, hvordan jeg knapper. Det er okay. Det her, det kunne gøres meget hurtigere. Men, hvad er der ved at knappe sine bukser, hvis man ikke smider en lille kop sexet oveni? Ingenting. Nå, Jakob. Ja. Lige sådan en. Ja. Så skal vi lige høre. Og en cigaret. Ja. Hvad er det, vi skal høre? Vi skal lige høre. Okay. Hvor godt vi er forberedte. Er det det, du tænker på? Ja, men bare status pt. Status pt. Stationen. Roskilde. 4.000. Destination. Vordingborg. 26,60. Hvad er dine største forventninger til det her? Mine største forventninger? Hvad er din... Det er mine største forventninger, hvis vi skal lige holde os til det. Ja, dine største forventninger. Så kan vi starte med at diskutere, hvad en stor forventning er. Om det så er det, man glæder sig mest til, eller om det er det, man forventer. Så kigger vi på pæne Roskilde sygehus derovre. Der kører det. Zoom ind, det kan du gøre her. Der kører toget. Jepper. Yes, sir. Som vi kunne have nået, hvis vi gad. Men i stedet så står vi her. Ja. Så nåede vi ikke vores tog, men så mødte vi Simone, som kunne fortælle os, at næste tog går 19:35. det er om 20 minutter. Zoom lige ind på uret. Det er om 20 minutter. Ja. Det der sker nu, det er, at vi kan glip af toget. Så nu venter vi. Vi havde planlagt at være her på stationen og være klar til at tage afsted klokken 5. Nu har Jakob til sig færdig. Jeg har lige forklaret nuværende situation, som ikke har ændret sig så meget fra sidst. Har du ikke toget? Ja, den er med. Vi venter på det næste. Check. Der troede vi, det kom. Så var det ikke det. Den fik jeg ikke med. Nej, der kom et tog jo.
som vi troede var det. Gennemgående spor 3. Gennemskående Ja. og det andet. Gennem Skåne. Gennem Skåne. Ja. Vi skulle aldrig have taget til Skåne. Så jeg kunne dokumentere. Nu er vi i Borup. Sjælland. Kan jeg fortælle så meget? Vi er på vej til Vordingborg, hvor vi skal, når vi kommer til Vordingborg, inviteret BACK Backstage. Ja. Det jeg gerne vil høre Emil om, det er om vi kommer til at smide en øl i hovedet på ham inden vi kommer frem, eller om vi får lov til at sidde og vente til han har spillet og ryge op backstage. Må jeg have lov til at byde dig velkommen til Vordingborg? Må du meget gerne. Hvor vi lige har forladt toget. Jeg kan fortælle så meget som at toget det kører der. Velkommen til Vordingborg, Mads. Tak, min ven. Hvad er dit første indtryk? Meget grønt. Meget grønt. Der er jo flot i Vordingborg. Ja, indtil videre. Ja. Vi tjekker lige næste del af Vordingborg. Hvad er så dit umiddelbare andet indtryk af Vordingborg? Jeg tænker industrikvarter. Sådan Hvorfor tænker du det? Hugos pølse og pizzabar skyder mig. Der hvor jeg er rar. Hugos pølse og pizzabar. Vi rører vores kunder der hvor det er rigtig rart. På pølsen. Yes. Vi står på Vordingborg station. Egentlig burde vi jo have taget toget tilbage til Roskilde nu. Hvorfor har vi ikke det? Og Mads, værsgo. Det var fordi, at da jeg kigger på rejseplanen for 2-3 dage siden, tror jeg kigger på rejseplanen. Mads kiggede på rejseplanen for 3 dage siden, og nu er vi stadig i Vordingborg, så hører vi lige den gode forklaring. Så, den gode forklaring. Hvorfor er vi stadig på Vordingborg station, Mads, når vi skulle have været i toget nu på vej hjem? Det der er sket, det var, at Jakob Martin Hørup Karli absolut lige ville sige farvel til alle Lagerlaut-medlemmer, inklusiv familiemedlemmer. Okay? Så derfor kom vi 5-6 minutter for sent til det tog, som jeg sagde, vi skulle. Som vi ifølge Mads
var 3 kvarter for tidligt til. Ja. Så det er faktisk ikke min skyld. Så det giver nærmest sig selv. Ja. Men har du dårlig samvittighed over, at vi står i den situation så? Nej. Okay. Jeg vidste det ikke. Så ja, så er der den, der kan gå, og der er den, der Aalborg. Så kommer min tromslærer bare.